Diesel eller benzin. Suzukis Grand Vitara er langt fra den eneste firehjulstrækker, der sælger godt i de her år. Faktisk ser det ud til, at de store firehjulstrækkere er blevet helt almindelige danske familiebiler, som bruges til fritids- og arbejdskørsel mellem f.eks. København og Nordsjælland. Og smart ser det ud. Så det har ikke været svært at være firehjulssælger i Danmark de senere år. 1,5 ton jern med firehjulstræk i sit naturlige miljø. Et vanskeligt terræn, hvor andre biler må give op. Det danske landskab er et af verdens fladeste, og vejnettet et af verdens mest udbyggede. Og alligevel er antallet af firehjulstrækkere på de danske veje vokset voldsomt de seneste år. I 2003 blev der indregistreret 8.200 af de populære firehjulstrækkere. I 2004 steg det til 12.200. I 2005 købte vi 15.800 firehjulstrækkere. Og i 2006 købte danskerne 18.000 nye benzinslugere. I de 4 år blev der i alt solgt 54.300 firehjulstrækkere. Det er sådan en slags amerikansk drøm, oversat til dansk. Det er det her med, at selvom vi bor i et lille land med udelukkende flade veje og flade landskaber, så har vi den her drøm om, at vi ligger i The Rocky Mountains og har brug for at overleve ved at kunne trække på alle 4 hjul. Men bildrømmene bliver levet ud, uanset om man bor eller arbejder midt i København. Og det kunne måske være en idé at overveje bilkøbet en ekstra gang, for de store biler skaber både miljømæssige og pladsmæssige problemer, især i de større byer. Og så er bilens konstruktion uhensigtsmæssig, fordi den bruger en masse energi på at komme frem. Det er en ganske stor bil, den er bred, den er høj og har altså et form nærmest som en kummefryser. Og det er jo den, der skal køres gennem luften. Og det er det, der også koster brændstof, når man laver det store regnestykke her. Firehjulstrækkerne ligger altså helt i top, hvis man ser på brændstofforbruget. Ifølge bilproducenterne selv kører en gennemsnitlig familiebil, en Peugeot 307 for eksempel, 13 km på en liter benzin. Suzuki Grand Vitara kan køre 11 km på en liter, mens de 2 større firehjulstrækkere her, en BMW X5 og en Audi Q7, er helt nede på under 8 km. Tal, der meget vel kan ligge langt lavere, som vi lige har set det med Kenneth Poulsens Grand Vitara. Men også når man taler om CO2-udledning, ligger firehjulstrækkerne højt på listen. Det er meget typisk, at en af de store firehjulstrækkere, de udleder sådan cirka 3 gange så meget som en mindre bil. Altså en bil du kan let købe en bil, der kun udleder 120 gram per kilometer. Lad os tage endnu et eksempel. Hvis vi siger, at bilerne fra før kører 20.000 km om året, så vil Peugeoten udlede 3.700 kg CO2 per år, Suzuki'en 4.400 kg, og de 2 store mere end 6 tons CO2 årligt. Netop af den grund har man blandt andet i England indført nogle skrappere afgifter, der er direkte målrettet mod firehjulstrækkerne. Og den danske regering har for nylig hævet afgifterne på de tungeste biler. Men hos Nora Trafik tror man ikke på de nye afgifter. Der er nu lavet en afgiftsreform, der betyder, at nogle enkelte af de meget store køretøjer bliver lidt dyrere. Men det betyder stort set ikke noget, fordi at de store køretøjer, vi taler om, de købes tit af firmaer, som kan trække dem fra over deres firmaregnskaber. Men til gengæld ser det altså ud til, at den offentlige holdning til benzinslugerne er ved at vende. Det bliver simpelthen socialt uacceptabelt at køre firehjulstrækker. Du vil få, en gruppe eller et segment, som siger, puha, ud af byen med dem, fordi de sviner af pommeren til, og det kan vi ikke være bekendt, og vi skal have CO2-udledningen ned. Og på den anden side vil du så have en modreaktion med nogen, som siger, det er min grundlovssikrede ret, at jeg har lov til at køre i det køretøj, jeg gerne vil. Og hvis det stod til Ivan Lund Pedersen, så skulle firehjulstrækkerne være bandlyst i byerne. Det hører kun hjemme i plantager i Jylland eller i bjerge i områder i udlandet. Jan Bertelsen, velkommen til dig. Tak. Du er jo tosset med firehjulstrækkere, og du lever så i øvrigt også lige af at sælge dem.